Hej alle sammen. Jeg skal lære must i dag. Det allerførste vi gør er at sterilisere vores udstyr, så vi undgår at der kommer alle mulige uønskede bakterier ned i osten. Det vi starter med er at hælde 600 ml uhomogeniseret sødmælk op i et bæreglas, og det skal opvarmes til 44 grader i et varmvandsbad. 40 ml yoghurt natural opvarmes også til 44 grader. Hey, Rune, hvad betyder uhomogeniseret? Det er sjovt, du spørger, fordi at homogeniseret mælk, det hvor mælken den har været igennem sådan en behandling, hvor fedtklumperne i mælken sådan er blevet mindre. Og i uhomogeniseret mælk, ja, der er de her fedtkugler stadig så store. Hey Rune, ved du godt, at fedtindholdet i skummemælk er så lavt, at man ikke behøver at homogenisere mælken? Nej, Emilie, det vidste jeg ikke. Spændende. Men det vi bruger yoghurten til, det er at få nogle mælkesyrebakterier ned i vores mælk. Er der nogen af jer, der ved, hvad mælkesyrebakterier er? Ja, Anne-Mette? Ja, mælkesyrebakterier er nogle forskellige slags bakterier, der er med til at syrne mælken. Det gør bakterierne ved at omdanne laktose til mælkesyre. Syren gør, at de proteinkugler, kaldet miceller, der er i mælken, kan komme tættere på hinanden. Micellerne er negative og vil frastøde hinanden, men når syren tilsættes, kommer der altså også noget positivt ladning, som gør, at micellerne ikke frastøder hinanden på samme måde, og de kan derfor komme tættere på hinanden og endda danne kæder. Hey, Rune, min mor, hun arbejder faktisk på en pickelsfabrik, ikke? Og jeg har fået at vide, at man faktisk bruger mælkesyrebakterier til at fremstille pickles. Og det gør man også til surkål. Nå, det er lige meget. Ja, tilbage til mælken og yoghurten. Før de bliver blandet sammen, måler vi mælkens pH-værdi med et pH-meter, så vi kan følge, hvor meget pH'en falder. Altså, hvor sur mælken er blevet i forhold til før vi blandede den med yoghurten. Når de begge så er blevet varme, blandes de, mens man rører rundt. Når man kan se, at pH-værdien er faldet med en halv, sænkes temperaturen i vandbadet til 35 grader. Kan I huske, at I har lavet et forsøg, hvor I testede pH-værdiens virkning på, hvor lang tid det tog osteløben at få proteinet i mælken til at klumpe sammen? Anne-Mette, vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, det vil jeg gerne. Vi lavede et forsøg, hvor vi havde samme mængde mælk og osteløbe ved 35 grader. Det eneste vi varierede var mængden af syre, vi puttede ned i mælken. Efter vi har puttet syre i og tilsat osteløbe, målte vi, hvor lang tid det tog for mælken at koagulere. Hey Rune, hvad betyder at koagulere? Det er sjovt, du spørger. Nu skal du høre. Det betyder simpelthen, at når mælken den overgår fra sådan en flydende form til lidt mere fast gelé-agtig form. For at samle op på pH-forsøget, som Anne-Mette fortalte om, så har jeg lavet en graf. På grafen kan man se, at jo surere mælken blev, jo hurtigere koagulerede den. Grunden til, at den er hurtigere til at koagulere, har noget med proteinens struktur at gøre. Osteløben er et enzym, altså et protein. Proteiner har en primær, sekundær og tertiær struktur, men det er den tertiære struktur, som syren påvirker. Den tertiære struktur er, som man kan se på billedet, hvordan alfa-helix og B-foldeplader ligger i forhold til hinanden. De er holdt på plads af forskellige bindinger, som f.eks. hydrogenbindinger, svovlbroer og ionbindinger. Syren påvirker ionbindingerne og ændrer deres ladning. Det betyder, at enzymet ikke bliver holdt på plads på samme måde, og derved kan det aktive sted ændre sig, og enzymet katalysere i det her tilfælde hurtigere. Nå, man skal nu blande 1 ml osteløbefortynning til vores mælk. Herefter skal den have lov til at stå i cirka en halv time. Ja, er der nogen, der ved, hvad osteløbe er? Ja, Emilie. Jo, osteløbe er protein. Helt bestemt hedder det zymosin. Og det er et enzym, der går ind og piller ved micellerne. Som også tidligere nævnt er miceller proteinkugler, der er i mælken. Miceller består af casein, hvor den vandskydende del stikker ind i micellen, og den vandelskende del ud af micellen. Den vandelskende del kaldes også carbacasein,
og det har de her små femmerhår på sig, der gør, at micellen er negativt ladet. Osteløben fungerer altså på den måde, at det klipper hårene af carbakasinet, og derefter mister micellen en stor del af dens elektriske ladning. Micellerne kan nu komme meget tæt på hinanden, og de kan endda bruge mælkens kalkioner og magnesiumioner til at danne sådan en bro mellem hinanden. Og når de har gjort det, så kan micellerne danne kæder, som gør, at de efter noget tid vil smelte sammen, og så trækker kæderne sig endnu tættere på hinanden. Og det gør altså, at vallen den bliver udskilt fra ostemassen. Rune, vidste du godt, at muslimer de må faktisk ikke spise ost, der er lavet med en osteløbe fra en ko- eller kalvemave, hvor at dyret ikke er blevet halalslagtet? Super. Lad os gå tilbage til osten. Nå, vores mælk har nu stået i en halv time, og den er koaguleret, men vi vil være helt sikre på, at det hele er koaguleret, så vi lader den lige stå lidt længere tid, og så hæver vi lige lidt temperaturen. Når vi så føler, at den er klar, så hælder vi vores mælk, som nu er blevet ostekorn og valle, ned i et osteklæde, hvor vallen så løber fra, og vi presser det sidste af vallen ud. Nu er osten klar til at få lidt smag, så vi hælder osten over i en drænform, og så ælder vi lidt salt ind i den. Efter den har fået lov til at stå lidt, varmer vi den samlede ostekorn op i vores balle. Når osten er blevet varm og smidig, kan vi strække den, og det har jeg faktisk en video med. Er det ikke bare sejt? Man kan nu samle det hele til én ost, og når man har gjort det, så stiller vi det i køleskab, og så er den ellers klar til at rive over en pizza. Og jeg kan godt fortælle jer, det smager godt. Peter, vågn op! Har du ikke noget at sige? Mozzarella, det er favoritten af alle verdens oste. Ja, det var så det, vi skulle lære om ost. Jeg håber, I fulgte med, fordi det er ret vigtigt, og I kommer helt sikkert til at bruge det her i jeres videre liv. Så ja, Peter, ærgerligt bærgerligt. Kassedame, ja tak. Hej hej.